I denne video skal mig og Wave prøve at sælge en prototype på den helt nye iPhone 15. Og om vi formår at slippe væk fra alle vagterne, der er på Apples hovedkvarter, som faktisk er robotter. Wave, er du klar til, at vores hemmelige mission begynder? Turguiden kommer lige om lidt. Ja, det er i hvert fald. Okay. Han kommer der. Hej. Er du turguide? Jeg er turguide. Okay, fedt. Jeg skal vise jer rundt her i byen og vise jer en masse seje ting. Så det første, vi går hen til, jeg tænker, det er det her ishus. Prøv at se, det lader is. Ja, okay. Kunne vi måske se teateret snart? Det er faktisk det eneste, vi vil se. I kan også se den der triumfbuen i moderne version, der kommer lige i billedet op her. Okay. Og så kan I se et diamanthus derovre. Ej, okay. Det er ret sejt, men kunne vi snart komme hen til teateret? Tak. Ja, jeg er på vej ind til teateret. Okay, spændende. Der er også en ko. Ja, er det en hellig ko, eller? Nej, bare normalt. Den er sød. Her til G's hus. Det er sikkert rigtigt. det er mega grimt. ja, det er sådan lavet ud af jord. Det er meget grimmere end mit hus. jeg bor i den her mandbygning. Ja, og herinde har vi teateret. Same. Vi er betaler nu. Okay. Yes! Okay. Yeah. Jeg tror lige, jeg skal på WC. Jeg går lige ind og låner et WC. Jeg vil gerne have noget at spise. Jeg finder noget at spise her. Jeg går også lige bare ind. Wait, det er nu. Vi skal skynde os ned. Det er nu. Jeg har hørt den hemmelige indgang. Jeg er sådan nede på tredje etage eller sådan et eller andet. Okay. Vi skal bare ned. Hernede. Så skulle der gerne være en knap på væggen et sted. Som skulle åbne en hemmelig indgang. Okay, hvor kan den knap være? Ja, hvor fint er den knap? Jeg har fundet den! Har du fundet den? Ja, den er lige her! Den er godt skjult. Har du set? Hvad sker der? Der åbner sådan en hemmelig lue! Okay! Det er spændende! Lad os gå derind! Det lyder spændende! Okay, lad os gøre det, ja! Vent, tror du ikke Apple kunne have sådan nogle vagter eller sådan noget andet? Jo, det kan faktisk godt være. Hvorfor står der Welcome to MI6? Er det deres hemmelige navn, eller hvad? Det kan faktisk godt være. Okay, lad os gå herind! Yes! Okay, det er faktisk ret flot arkitektur, Apple har. Det troede jeg alligevel ikke. Ja, de har fået sådan en malet eller noget. Okay, lad os gå ned og kigge. Der er en dør her. AI. Lige om lidt får du lad os se, om vi formår at stjæle den helt nye iPhone 15 fra Apples hemmelige hovedkvarter. Men inden det sker, så vil jeg bare lige fortælle dig, at jeg vil blive helt vildt glad, hvis du gik hernede under videoen og trykker på subscribe og like. Det vil gøre mig så glad. Og så kan det jo være, at jeg bryder ind andre steder og stjæler andre sjove ting. Der er en robot, Wave. Er det en robot? Er det deres kontor her? Nej. Tror du, der står her, hvor mange penge de tjener? Det kunne faktisk godt være. 300 milliarder! 300 milliarder! Vi skal være stille. Vi skal være stille. Okay, her. Kom. Ejer til venstre. Skynd dig, løb! Løb! Jeg skynder mig. Okay, her op ad trappen. Jeg tror ikke, han så os. Han er dernede. Her er der sådan en slags spor. Jeg ved, hvad det er. Jeg ved, om det er her, de sådan planlægger, hvordan iPhone skal være. Ja, sådan en møde. Okay. Sejt nok. Vi er opdaget. Vi skal ikke stjæle. Han kigger den her vej. Gem dig. Okay. Jeg slister sted. Det ligner ikke, man kan komme herud. Er der herinde? Okay, der var en trappe op. Jeg tror måske, er det en indgang eller sådan noget? Men vi kan i hvert fald ikke komme herop. Okay. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi i hvert fald ikke. Lad os prøve at gå ud igen. Han er på vej den her vej. Hvad gør vi? Skal vi bare skynde os og løbe, eller hvad? Hvor er du, Abe? Lad os bare... Jeg håber bare virkelig, han kommer herop. Gå over mod slime. Jeg kan se ham, den hemmelige robot. Løb! Okay, det kan også. Hvad står der til ham? Ingen adgang. Ingen iPhone 15. Vent, tror du, der er en iPhone 15 eller noget? Det kunne faktisk godt være. Lad os tjekke det. Wave, kan du se, hvad jeg kan se? Ja, er det en iPhone 15? Jeg går ned og tager den for dig, Wave. Nej. Jeg fik den, Wave. Vi ses. Nej, kom tilbage. Nej. Hvad gør vi, Wave? Hvad gør vi? Vi må hellere finde ud. Ja. Okay, den er vej. Wave. Vi bliver snået til døden. Sikkert den er vej. Kom. Robot destruerer. Hernede. En hemmelig vandbro. Okay, det ser faktisk sådan nogenlunde. Lad os tage den her vej ud. Roboten kommer efter os, Wave.
nej. Jeg skynder os op. Vi skal dø. Men hvad? Nej, nej, skynd dig ned. Skynd dig ned igen. Skynd dig ned igen. Vi skal bare slippe væk. Vi skal dø. Jeg bliver nødt til at skynde mig væk. Men en robot kan ikke tåle vand. Okay, lad os skynde os ud. Jeg blev programmeret af Apple til at kunne tåle vand. Og herinde, vi går ind på det her kontor. Skynd dig. Jeg tror ikke, han har adgang til at komme herind. Henter nøgle til kontoret. Ej, okay, wait, vi skal altså skynde os. Wait, lad os tage den udgang, vi kom ind af. Det tror jeg altså er bedst. Det er en god idé. Ja. Åh, hvad med ham, turguiden? Han er sikkert snart færdig med at spise. Hentet. Ja, det kan faktisk godt være. Okay, lad os komme op til ham, så det er ikke op der, vi har været væk. Det er alarm i gang. God idé, god idé. Hej. Der var jeg. Ja. Endelig. Hej. Hvad er det for en robotstemme, jeg kan høre? Det ved jeg ikke. Det er sikkert bare toilettet. Det var sådan lidt et funky toilet. Der var i hvert fald ikke engang iPhone 15 på toilettet. Ja. Mm-mm. Nej, slet ikke. Nej. Ja, hvorfor har du en pickaxe i din hånd? Toiletbrættet sad fast. Ja. Yeah. Ja. Det var ikke for at åbne nogen hemmelige døre op. Tag noget. Nej. Råd, hvis vi sulte. Ej, okay, tak. Så jeg tænker bare, vi skal videre med rundvisningen. Ja, okay, helt sikkert. Mega spændende. Her har vi det her meget fancy hus. Ved I, hvad det hedder? Hegnehuset. Ja, okay. Ved du hvad, jeg så faktisk derovre, ikke også? Der lå der sådan det hvide hus. Det tror jeg aldrig, du har set før. Har jeg ikke? Nej, fordi vi skal i hvert fald ikke lige over optage en unboxing af vores nye telefon, vi fandt i Apples hemmelige hovedkvarter. Jeg har også lidt andet spørgsmål. Du har tilfældigvis ikke hørt om et hemmeligt hovedkvarter her, vel? Nej. Så må det virkelig være hemmeligt. Okay, ja, det var nok. Hej, vi smutter for rundvisningen. Tak for turguiden. Okay, wait. Altså, hvis det er så hemmeligt, det hovedkvarter, så må det virkelig være en sej telefon. Okay, ja, det burde det virkelig være. Er det robotten, der er ude og lede efter os? Det ligner det. Det ligner virkelig meget robotten. Ja, det ligner den samme robot. Nej. Lad os gemme telefonen, wait. Lad os gemme telefonen. Herinde i denne bygning. Der er en trappe her. Der er en trappe her. Lad os skynde os op. Lad os gemme telefonen herover, så opdager han den i hvert fald ikke. Hvor blev de af? Han går bag træerne. Kender du et sted, hvor vi kan duplikere den, så vi kan få en hver wave? For jeg vil virkelig gerne have en, og du vil sikkert også virkelig gerne have en. Det vil jeg også virkelig gerne. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Lad os udforske byen og se, om der er et sted. Hvordan kommer vi ned igen? Jeg tror bare, vi kan stige her. Nå, ja, okay. Det jeg havde glemt, hvor stigen var. Okay, og så er det bare ud her. Ja, det tænker jeg altså også. Kan du se robotten? Jeg er virkelig bange for, at de pludselig kommer og overrasker os. Jeg kan altså ikke se en. Okay, jeg tror okay, lad os gå den her vej. Mennesker detektet. Nej. Hvad? Det fryser. Han har skudt et eller andet på mig. Nej. I stjal iPhone 15. Okay, så prøv ned metro, ned metro. Tro, ja, det er god idé, god idé. Nej. Hvor er de henne? Jeg ved ikke, hvor vi tager hen. Wait, ved du, hvor vi er på vej hen? Jeg ved altså ikke, hvor vi er på vej hen. Der er hemmelige døre. Put your hand on scanner. Er det her endnu et hemmeligt Apple-hovedkvarter? Okay, skal jeg prøve? Ja, bare prøv. What? Hvad? Welcome to MI6. Er det ikke derfor, de har været? Er det ikke Apples hemmelige hovedkvarter? Jo. Tror du så ikke, at robotten også er derinde? Jo, det kunne faktisk godt være. Jeg tror i hvert fald ikke, vi kan duplikere den der. Lad os finde et andet sted og gøre det. Ja, god idé. Og her der er en sted. Vi kan komme op igen her. Vi kan komme op igen her. Okay, lad os bare komme op herfra. Ja, for det var virkelig ikke særlig godt at være dernede. Nej, det var det virkelig. Frisk luft. Men er det der en Apple-butik? Ja, det kunne det faktisk godt være. Det kunne jo være, at vi kunne duplikere den hernede. Ja. Ja, lad os komme herned. Og her ligger der endnu en. Vent da, hvad? iPhone 15. Tror du, det er den rigtige? Det må det jo næsten være. Det er jo Apples butik. Okay, men sådan en stopper. Okay, babe, nu har vi altså en hver. Skal vi se, hvad de kan, eller hvad, tænker du? Ja, lad os prøve det. Okay, jeg tænker, for at vi kan se, hvad de kan, så skal vi finde en rigtig flot baggrund, ligesom at tage et foto med. For ligesom at se, hvor flot kameraet har. Ja, det er faktisk en god idé. Okay, kender du et flot sted? Nej. Bare vi kendte en anden form for turguide, der kunne vise os et sådan pænt sted. Nå, ja, vores turguide. Nej. Løb. I iPhone. Hvad røver for sig selv? Jeg bliver skudt efter. Aflever iPhone 15. Jeg tror, vi skal... vi bryder ind. Hvor er vi hen? Jeg ved det ikke. Er vi i det hvide hus eller sådan et eller andet? Det kan faktisk godt være. Men var det ikke herinde, hvor vi nagede turguiden? Nå jo! Så kan han jo vise sådan et flot sted at tage et billede.
Ja, det er faktisk rigtigt. Okay, lad os gå om på at kigge så. Ja, lad os gøre det. Prøv at se sådan der, så kommer vi ud. Okay, kan jeg vide, hvor turguiden er henne? Wow. Skynd dig væk. Skynd dig væk, Wave. Nej. Tror vi kan komme ud her? Ja, godt. Vent, det er turguiden. Ja, så part. Du kan få en blomst. Ja. Turguide, kan du lige vise os et sådan flot sted, sådan langt væk fra den her robot? Jeg vil gerne væk. Wave, jeg tror, vi har skræmt turguiden lidt for meget. Ja, kom med mig. Jeg kan finde et sted, tage et billede med. Altså, Wave, du har nok penge til, at vi kan betale ham, ikke også? Jo, selvfølgelig. Ja, jeg tager 10.000 kroner i timen. Og lige så, jeg ved det. Jeg skal også betale husleje og sådan. Men du kan få en blomst i stedet. Det er meget bedre. Ja, jeg har i hvert fald ikke rigtig råd. Du kan få noget brød. Jeg har brød. Det finder vi ud af til den tid. Det er ikke rigtig lønningstid endnu. Nå, men vi skal hen til et sejt sted, hvor I kan tage et billede. Jeg håber ikke, der er nogen robotter der. Den kan i hvert fald ikke blive væk. Nej, ja. Hvor blev turguiden? Hvorfor kom der en pil ned fra luften? Det ved jeg godt nok ikke. Der kom sådan en pil. Hvad er det der? Er det en drone eller sådan noget? Nej! Hvad kan deres robotter lige? Jeg er blevet programmeret af Apple, og de har udviklet mig fuldstændig. Wait, jeg er bange. Jeg har version 10 ud af 08. Nej, jeg er blevet bange. Nej, jeg har ikke stjålet din iPhone. Du bliver bare der. Hvad mener du med iPhone? Wait, hvor er du? Jeg er stadig inde. Ja, vi hjælper dig. Jeg tror måske, jeg kan se dig. Jeg er over i sådan en kæmpe høj bygning. Jeg også i sådan en... Jeg er lidt bange. Jeg har taget vores turguide til fange. Hjælp mig. Vi må befri ham. Jeg prøver at smadre spindelvæven. Jeg kommer over og hjælper dig. Jeg skal virkelig have vores turguide fri, og vi skal jo have det der ret seje billede. Ja, det er rigtigt. Hvor er I henne? Okay, jeg kommer. Turguide, har du fundet et flot sted, eller hvad? Ja. Det må gerne være ude ved sådan vandet, måske. Ja, jeg har det fineste sted, som du aldrig nogensinde har set noget som helst lige nu. Okay, lad os se det. Jeg kan lige huske, om det var den vej. Turguide, vandet ligger den vej. Så er det den her vej. Jeg kender jo den her by ud af hjemme. Altså, jeg tror ikke rigtig, at han er turguide. Hvad mener du? Altså, jeg skal bare tjene nogle hurtige penge. Jeg er rigtig god. Er du sikker på, at du er uddannet turguide? Ja. Hvorfor tager du ikke bare metroen rundt, om jeg må spørge? Jeg har en masse metrogående her. Er der metro? Wait, han virker altså lidt skør, vores turguide. Nej. Det er rimelig mystisk. Bare følg mig. Det er over. Der er noget brød, hvis I bliver sultne. Okay, hvorfor springer der en TNT-blok bag os? Jeg tror, at den der... Okay, jeg kan altså ikke lide det her. Nej. Vi skal altså skynde os at tage det billede. Der var det. Kæmpe tårn. Okay, der er et tårn her. Okay, lad os bruge vores nye iPhone til at tage et billede her. Okay, der er ting, der springer bag os. No. Jeg tror, jeg fik et billede. Okay, jeg tager også lige et billede. Men hvad tager jeg billedet med? Jeg springer til en T. Jeg skal altså lige se på det. Okay. Jeg fik altså et billede med TNT i mit billede. Okay, hvad er det hernede? Okay, wait, vi er oven på sådan det højeste tårn i hele den her verden. Hvordan tror du, vi slipper ned? Jeg ved det ikke, men... Jeg ved svaret. Det er faktisk rimelig simpelt. I har gjort noget, I slet ikke må. I har stjålet iPhone 15. Okay. Ved I, hvor dyr sådan en er? Jeg har ikke nogen iPhone 15. Nej, det har jeg heller ikke. Hvad er det her? Ved I, hvor meget den har kostet? I har lige ødelagt. Hvad har I gjort? Jeg er ikke del af det her. Jeg har ikke stjålet min iPhone. Nu har I droppet dem, men de er altså ødelagt. Så jeg synes, I skal betale erstatningspenge. Men det kan vi snakke om på et tidspunkt i fremtiden. Og I har ikke andre ting på jer, I har stjålet? Hvem har du nogen? Jeg har ikke. Nej. Har du? Nej. Så slipper jeg jer fri. Det brænder! Nej! Ja, det er sådan, man kommer fri. Okay. Ja, han. Okay. Kom. Wait. Nej. Jeg tror, det hele springer i luften. Jeg skynder mig ned. Jeg kan se, det springer i luften. Nej. Det springer. Jeg er nede. Jeg får ondt til at dø. Wait, jeg er nede. Hvorfor er jeg en iPhone 5? Jeg tog faktisk i virkeligheden 2. Yes! Men...
Oh my god. Lad os tage flere billeder, Wade. Yeah!